Hej og velkommen. Det her det er almindelig Minecraft, som I jo nok kan se. Og I tænker nok, hvorfor i helvede spiller Minecraft? Jo, det er fordi der er bare det der med Minecraft, det bliver ved med at vende tilbage og tilbage. Ja, så og jeg tænkte, jeg har ikke rigtig nogen serie med Minecraft, så her er den. Jeg tænker, at jeg vil starte den her som en ny serie på Minecraft. De Minecraft-videoer, jeg har, er jo fra server, og dem spiller jeg dog ikke så meget på mere, og så også mine kammerater, de spiller heller ikke så meget Minecraft mere. Så jeg tænkte, da jeg nu godt kan lide at spille Minecraft, så hvorfor ikke give jer lidt Minecraft? Og det er også lang tid siden. Er det et tempel? Jeg mangler allerede noget. Men jeg har egentlig ikke lavet så meget til at starte med. Jeg har spawnet med en random chest, og det er der, hvor jeg har fået de her items, og så har jeg slagtet nogle grise og sådan noget. Så, men jeg gider ikke rigtig bo i ørken, så lad os gå mod den skov, der er herovre. Så, jeg havde regnet med, at det her, det skulle blive min nye Minecrafts. Eller jeg ved ikke, om man kan sige det nye. Jeg har ikke rigtig haft en Minecraft-serie. Jeg har uploadet sådan noget Minecraft indimellem, og egentlig mest kørt med min tech-serie. Og hvis I godt kunne lide at følge med min tech-serie, og I tænker, hvor helvede bliver den af? Jo, så har jeg forklaringen på hvordan. I min tech-et, det laver jeg. Der er nået så langt, at jeg har så mange maskiner, der kører på en gang. Og det er simpelthen nødvendigt for, at min base den skal kunne fungere ordentligt. Så jeg kan ikke bare slukke nogle maskiner, det kunne jeg godt, men sådan ikke i en længere periode. Og det gør simpelthen, at mit spil det lagger rigtig meget. Eller ikke sådan rigtig meget, jeg kører med omkring 70 fps. Men når jeg så optager, så kommer den ned på, den kører stadig på de 60. Men alligevel, det er 60 ustabile fps, så jeg vil hellere have 60 stabile end ustabile. Så derfor så venter jeg simpelthen med og spille Tekken indtil jeg får opgraderet mit grafikkort. Så ja, that's why. Det er derfor, det ikke kommer til. Fordi jeg regner med, at hvis jeg får en ny grafikkort og eventuelt SSD, måske hvis der er plads til det, og så en ekstern harddisk også, så har jeg regnet med, at så skulle jeg i hvert fald komme meget mere Tekken, fordi at jeg er overhovedet ikke slut endnu i min Tekken. Jeg elsker stadig at spille Tekken, eller jeg spiller det så ikke rigtig meget mere. Men jeg er derinde en gang imellem. Og det er jo bare dejligt, så. Nå, nu skal jeg have fundet en sten. Men ja, så til jer, der godt kan lide Tekken. Hvis der er nogen, der godt kan lide Tekken, så folk dig, det skal nok komme tilbage, men lige for tiden, så er det mest random gaming og vlogs, jeg kører allermest med. Nok allermest random gaming lige for tiden. Det er fordi, jeg har så mange spil, og så prøver jeg nogle mange nye spil. Og så tænker jeg, hvorfor ikke så optager jeg dem til jer. Og så, ja, så får I også set nogle nye spil, hvis I ikke kender dem allerede. Men ja, det er egentlig det, der foregår lige nu. Men altså, hvis I tænker, hvor fanden bliver min video af, så er det ikke fordi, jeg glemte jer, fordi men glemmer ikke bare lige sådan, jeg overhovedet ikke holdt op med at lave YouTube, det skal I ikke tro, men jeg har bare lige manglet noget udstyr og noget gear og sådan noget, så. Men nu har jeg jo fået min nye bærbar. Den tænkte jeg så, yes, den kunne jeg nok livestream på, eller ja, hvad ved jeg, så der kunne komme facecam på, eller optage lidt video på grund af den her to grafikkort. Men så fandt jeg ud af her forleden, som jeg skal se på min info-info-info-video, tror jeg har kaldt den, at lydkvaliteten er ekstremt dårlig på den nye bærbare. Og det er jeg så enormt ked af. For ellers er det en udmærket bærbare, så jeg overvejer enten, og jeg overvejer at, ja, få puttet mit headset dertil.
så det kan fungere ordentligt med lyden, i stedet for det der crap-lyd. Fordi det andet lyd, det er virkelig, virkelig irriterende at høre på. Og det synes jeg i hvert fald. Så, ja. Fra min bærbare bliver det i hvert fald nok ikke noget indtil... Så jeg nok får lidt bedre udstyr. Men nu skal jeg i hvert fald lige have den her Minecraft singleplayer op at køre. Jeg håber da, at jeg kan nå rimelig langt i den. Og det har jeg også regnet med. Men lige nu så kan jeg se, at jeg har et problem med mit fraps. Det er nok fordi min computer bare tager en pause. Den har været tændt hele dagen. Eller også så... Min harddisk er også ved at være fuld, så jeg skal snart ud og købe den ekstern. Hvilket jeg også har regnet med. Men ellers går det jo meget godt, kan man sige. Jeg skal lige have lavet en... Hvad var det, jeg skulle lave? En økse, tror jeg, det var. Eller hvad? Jeg prøver bare at lave en økse. Yes. Har jeg også lige nok til at svære? Det tror jeg, hvis lige jeg har... Skal jeg se her. Guten sort. Ja. Så det er i hvert fald status lige nu. Achievement got. Getting wood. Ja, det... Noget jeg ikke forstår ved Minecraft, det er, hvorfor bliver man ved med at få den samme achievements igen og igen? Men det er jo nok sådan, spillet er bygget op, men jeg vil jo mene, at... Når man spiller Minecraft, og så man logger ind på ens profil, altså så skal man kun få achievements efter, altså så er det sådan noget online noget, så det kører efter. Ja, I ved hvad jeg mener. At når man så først har fået den en gang, så kan man ikke få den igen. Jeg kunne godt bruge nogle får lige nu, så jeg kunne få lavet en seng i en far, så jeg kunne sove, fordi det er faktisk ved at blive nat. Det er lidt trist. Men ja, I må jo skrive i kommentaren, eller give den her like, men skriv lige i kommentaren, hvis det er, I vil have en review på den nye bærbare, jeg har, hvor jeg nok vurderer den og siger, hvad der er i den og sådan noget. Jeg ved, der er 2 grafikkort i. Det ved jeg. Jeg skal lige have undersøgt præcis, hvad det er for nogen. Men hvis I godt vil vide speksene, så skriv det endelig ned i kommentaren eller til en privat besked til mig. Bare over YouTube. Så skal jeg nok svare på det i en kommende video. Men lige nu så er jeg mere bekymret for, at jeg skal få bygget et hus, så jeg kan undgå alle de der monstre. Jeg tror sgu ikke lige, at jeg kommer til at overleve herude særlig meget. Jeg mener da, at der er fået mobs til i hvert fald. Det vil I se. Yes, den er på normal. Okay. Det kan man også altid bruge. Jeg slår den med en bøf. Men ja, ellers. Det kan godt være, at det ikke er så underholdende at høre på, når jeg snakker. Men det beklager jeg, men... Ja. Åh, fuck, allerede creeper. Så håber jeg, at de nyder gameplayet. Fordi det vil jeg da sætte stor pris på. For jeg der godt kan lide Minecraft. Hvis I ikke... Altså, den her kanal er ikke kun Minecraft-baseret, og det er også det, jeg prøver... Fuck. Kan man garanteret ikke skrive slashback? Nej. Nå. Nu skal jeg se, hvilken vej jeg gik. Jeg gik ind i junglen. Det gør det altså lige der. Brand i helvede. Hvor kom jeg til? Nu havde jeg glemt, hvad jeg var i gang med at sige. Jeg tror også lige, jeg kan finde over. Det er lige herovre. Mener jeg. Det her blomster. Jeg skal kende den. Ja, det er lige her. Jeg var ikke gået så langt væk fra stedet.
fuck, ens ting, de ryger bare langt væk, når man springer i luften. Heroppe også. Men ja, altså... Skriv... Ja. Jeg har glemt lige, hvad jeg vil sige. Ja, jeg håber, I nyder at kigge på det her fra Minecraft. Dem, der godt kan lide Minecraft, og dem, der ikke kan. Jeg prøver at holde den her kanal sådan lidt alt muligt. Men ellers, hvis der er noget, I godt sådan specielt gerne vil se kontra noget andet, så kan I altid bare skrive det til mig. Så skal jeg prøve at se, hvorvidt jeg kan få det til at lade sig gøre med at lave det. Altså, hvis jeg nu ikke har spillet, og det koster sådan 50 euro, så er det ikke lige sikkert, at jeg køber det sådan lige med det samme. Men ellers så bare skriv, hvad jeg gerne vil have, jeg skal spille, så kan jeg prøve det. Men lige nu, så er det mest for dem, der er til Minecraft. Og dem, der bare godt kan lide at se på mit gameplay, de er sgu også vel. Hvor fanden blev min økse af? Ej. Nå, den er der. Dem, der bare godt kan lide at følge med på min kanal, de er selvfølgelig. Tak for det, og tak for alle jer, der follower mig. Det er jeg virkelig glad for. Ja, det skal. Skal sgu tage sådan noget her. Jeg håber sgu, I hygger jer derude, men altså, ja, det kører sgu fremragende for mig, altså, ikke? Ikke altså. Og lige op i nummeren til venstre. Jeg ved ikke, hvad du gør af mig. Det er sent om aftenen. Klokken over 1. Jeg er lidt... træt at høre på, måske. Men det håber jeg, det går. Når den her video kommer ud, så vil I nok have set et nyt spil på min kanal. Eller det er ikke forholdsvis nyt på min Steam-account i hvert fald, men det er nyt på min kanal. Et spil, der hedder Kingdom Rush. Jeg synes selv, det er meget spændende, men... Ja, det er sgu ikke det, man bruger mest tid i. Er det ikke med mig i hvert fald. Lige for tiden, der bruger jeg meget tid på at spille Euro Truck Simulator. Og det tror jeg, det skyldes, fordi at... Ja, enten at jeg er blevet mega afhængig af det, eller også... At det der med, at man bare skal... Man har et mål om, at man skal købe sådan en bestemt truck, og så bare tjene penge til det. Det er fandme... Det er sgu gode. Men ja, det er det, jeg spiller mest lige nu, og så må vi se, hvordan det går. Jeg havde også regnet med, at der måske kom noget Pro Cycling Manager 14 op. Det har jeg endnu ikke lagt op. Jeg har lavet et enkelt afsnit i 13'eren, hvor jeg spillede Vuelta i Spanien, som jeg egentlig sagde, jeg ville færdiggøre, men det er kommet lidt fra igen. På grund af, at nu er 14'eren jo udkommet, så nu spiller jeg det helt vildt for livet løs. Jeg er egentlig ikke kommet længere med 13'eren. Siden sidst, da jeg spillede det, så... Jeg må ikke, at der måske kommer et afsnit mere, men ellers så laver jeg sgu bare noget Tour de France af 14'eren, hvis det er... Bare ikke så sjovt at kigge på, tror jeg ikke, når det er sådan, jeg har min egen rytter, jeg selv har lavet med ud. Så er man sådan overpowered, selvom jeg egentlig ikke... Jeg gjorde ham egentlig ikke overpowered, jeg selv trænet ham faktisk, men jeg gjorde ham nok 80 eller 80 plus i bjerget, så lidt overprøvet var han der, og så pisse åben på alle med mig. Men ja, nu er jeg græskommanden. Aha. I am pumpkin man. I am pumpkin man. Ja, hvad ved man? Jeg kan smøre. Jeg kan fucking... Jeg er så badass. What's up? We got a badass over here. No. Okay. Jeg skal have lavet mig en ho. Så kan jeg lige få lavet en farm lynhurtigt. En ho. En ho. Sådan. Så skal jeg også have lavet en pickaxe og en økse. Der var en pickaxe. Og så skal jeg have lavet en økse. Så siger vi lige sådan der. Økse. Sådan. Yes.
Og så går jeg lige herned, og så ser jeg lige ho det hele her. Der er 5 stykker, 3, 4, gå væk, 5. Sådan, nu har vi allerede fået noget svarm op at køre, det er fremragende. Så skal jeg bare lige have fundet nogle flere materialer. Jeg tror, jeg hopper ned i minen igen, eller går op og... Jeg går lige op i jord, lige af birketræer. Og så skal jeg ellers ned og have fundet nogle materialer. Men ja, her hvor jeg går nu, det er en 3D-skole, der ligger i Grenaa, som hedder 3D College, og der laver jeg rigtig meget 3D, hvilket jeg egentlig også kunne lægge op på min YouTube, hvis det er, jeg må vise det, det ved jeg ikke, men det tror jeg godt, jeg må bare ikke vise jer, hvordan man laver det, tror jeg ikke, det er sådan lidt tys, fordi de selvfølgelig godt vil have, at man kommer på det her, den her uddannelse for at lære det, men... Men jeg skal nok vise jer lidt af mit 3D, når det kommer så langt. Lige nu så er vi i gang med at bygge vores egen lejlighed. Det går egentlig ikke fint nok. Det er ret simpelt at bygge op, men vi bygger bare nogle vægge og hiver lidt i den ene mur, så den kommer lidt ud. Og ja. Så gør man den smooth, så hjørnerne bliver bløde. Ja, det er ret simpelt. Men når man lige er kommet ind i det, så er det let nok. Men lige i starten, så kan det godt være sådan lidt... Dø birketræ. Jeg får hugget mine træ. De der træ, de står altså i vejen. Dem skal jeg fjerne på et tidspunkt. Men ja. Jeg finder lige nogle flere træer, så vi kan få ordentligt med meget materiale til, når vi skal bygge vores hus. Jeg tænker, jeg bygger det ud af birketræer og det her oaktræ. Altså det her oaktræ og birketræ. Hvad fanden har jeg fået uld? Jeg har uld! Jeg skal lave en ting. Jeg skal have den seng. 3-3-3. Ej, for sat. Det er rigtigt. Det skal man bruge planker til. Vi vent. Jeg sagde den. Åh ja, det er guldtæppe. Seng! Ja, nu kan jeg sove. Godnat. Nå, nej. Jeg sover ikke nu, bare roligt. Men ja, som jeg sagde, der kommer mere ticket, der kommer mere random gaming, der kommer mere det her Minecraft, og der kommer flere vlogs, helt sikkert, og ja, 3D også, på et tidspunkt, animationer, ny intro, ser jeg også frem til. Så det bliver dejligt, og den laver jeg selv, helt selv fra bunden af. Jeg skal bare lige have fundet på en idé nu, så hvis I har eventuelt en idé, så kom med dem, altså. Bare giv dem til mig, ikke? Altså, det kan jo være, at I får jeres idé med i introen. Og så kan det være, at jeg giver et lille skud ud til jer. Hvis I har en YouTube selv. Hvilket I nok har, hvis I kommenterer på min video med, hvad jeres idé er. Ja, men i hvert fald. Jeg mangler en ny idé til en ny intro. Så please skriv den til mig. Så vil jeg forsøge at bygge op efter jeres idéer. Men selvfølgelig mest min egen, fordi det... Det er jo min kanal, men jeg kan godt ske, at så får jeg også idé med ind over det. Så hvis jeg har nogle idéer, så skriv endelig. Nu skal jeg lave nogle kister. Det er lige nok til 2 kister. Sådan. Men ja. Vi siger, at vi sætter en kiste der og der og der. Sådan. Jeg putter lige nogle ting i. Og jeg tænker nok, hvordan fanden kan jeg gøre det her så hurtigt? Jeg holder bare min makro ind nu. Hvad skal jeg med herude? Æbler, det er altid godt. Nej, det tror jeg fakler, de er mere vigtige. Men ja, kom endelig med nogle idéer, så skal jeg lave det. Og så giv det et like, så jeg kan se jer derude, ikke?
Vi ses. Jeg håber, I får en god dag. Hej hej.